Der var en gang for længe siden. Der var en gang i går. Der var en gang i tidernes morgen. Der var en gang nu måske. Der var en gang, hvor det fortælles, at der skete noget helt særligt af største betydning for alle folkeslag. Gud besøgte jorden, og alt er forandret. Der var en gang, når det er i går eller i dag. Det skete i de dage, men udgik en befaling fra statsministeren, at ingen af dansk slægt måtte gifte sig med en fremmed før 24 års alder. Og det var den største stramning, mens Margrethe den anden var dronning i Danmark. Så mange drog afsted for at gifte sig i Sverige. Også Josef drog afsted i Gellerupparken i Aarhus mod byen Malmø i Sverige for at lade sig gifte med Maria, sin forlovede, som var gravid, for Josef var ikke af dansk slægt. Men det skete, da de kom til den lille landsby Bettlerup ved Roskilde, at Maria skulle føde. Det var ærgerligt med den knaller, men vi er der lige om snart. Det gør så ondt, Josef. Vent lige, vi skal lige snappe det her. Hvad så nu? Jeg er på vej til Sverige for at blive gift. Det bliver for fedt. Maria har ondt i maven, og nu kommer min arm ondt. Hvad så derude? Josef, barnet kommer altså nu. Josef, barnet kommer nu. Shit, barnet. Jeg er ikke klar. Slet ikke overhovedet klar. Prøv at se, den kro der. Vi må altså gå op og få noget hjælp. Ja, goddag. Min lille babymops er boomet med en mini-me. Hvad mener du? Hun har søgt ved at poppe, bro. Det der er ikke en popunge her. Det der er en anstændig kro. Her hører I, hvis det ikke hjemme. Beklager, men det er stærkt ubelejligt. Vi har det lige så travlt og så dejligt. Gæsterne de nyder fasanen og for fine vine til ganen.
elsker jo uskyldige glæder, at hygge os på ydmyge steder, hvor ingen er fremmed og onde, hvor alle er danske og sunde. Hvad sker der, mand? Lad os gå i garagen derovre. Og Maria og Josef fandt Bennys garage, hvor hun fødte en søn. Den første fødte. Svøbte ham og lagde ham i et bildæk. Der var ikke plads til dem på kroen. Kom, vi ligger den her. Den er for vild, den her. Den har alle fingre. Den er lille bitte hovedet. Den er lille bitte fodet. Og den lyser. Josef, den er en han. En han. Men den lyser. Det er også rigtigt. Så er det rigtigt, det som englene sagde til mig. Nå ja, den historie, den er løgn. Eller er den rigtig? Det er Guds søn, en stor profet. Det er også min lille profet. Da Jesus var født i Bethlerup ved Roskilde, i dronning Margrethes dage, så da kom der vise folk, nord og vest og øst, en astrolog fra Aalborg, en følsom healer fra Ribe, og en numerolog fra Hillerød. De havde set i stjernerne, mærket på vibrationerne og lagt tal sammen. Og de havde samme spørgsmål. Hvor er den nye, store konge født? Og de drog op efter stjernerne, vibrationerne og tallene. For at finde den lille by Bethlerup ved Roskilde, Bennys garage og det lille barn. Se stjernerne. Det er Pluto, der går i sygehus. Det er helt fantastisk. Jeg tror, det er et fly. Nej. Nej, hun har ret. Jeg har aldrig følt så guddommelige vejs før. Nu må være tæt på. Jeg kan føle det. Føler du det? Du føler det simpelthen. Vi skulle forestille at være tre vise kvinder, der er ude og lede efter himlens og jordens konge. Og så føler du det. Vi har været farvilde i en uge nu. Er det pludselig nok vigtigt, hvad jeg føler? Altså, stop begge to. Jeg har styr på det her. Jeg kan sagtens finde vej. Hvis I begge to også er sikre på, hvilken vej vi skal, så peger den retning på tre. 1, 2, 3. Hvad skal vi overhovedet bruge den numerolog til? Jeg vågnede i nat, og jeg så for mit indre, at sesomme stjerner begyndte at tindre. Planeternes baner gav himmelske svar. Et sted lyste op som en stjerne så klar. Det ser ud til, at jeg leder efter noget. Altså, jeg er ret godt kendt her på egnen, altså, hvis jeg selv skulle sige det. Vi leder efter en kongeagtig person. Okay, så er jeg vist heldig.
Jeg er nok den mest kongeagtige person, I nogensinde kommer til at møde. Høj Rose, borgmester. Godt at møde jer. Hvad skylder man æren? Nej, det er en baby. En nyfødt konge. En profet. Der er ikke registreret nogen kongebaby eller profet i min by. Det er ulovligt. Tænkte jeg det ikke også. En, der opholder sig ulovligt og ikke betaler skat. Hvis man hører om noget som dette, skal det meldes omgående. Ring til mig, hvis I finder jeres konge eller profet. Det skal vi nok. Kom her, nu skal vi også videre. Samme egen var der unge mennesker, der holdt vagt over deres knallerter. Der var kun dem, deres knallerter og Kurt pølsevogn. Der skete aldrig noget. Det sjoveste, jeg har lavet, det var at sove, tror jeg. Jo, var jeg kedelig. Yes, det er for surt, Kurt. Hvor Kurt? Hvad så, drenge? Skal jeg have en af Kurt specialpølser? Man kan kende den på, den er knækket. Der sker ikke skid i den by. Sidst der skete noget, var der Kurt tog for at give. Ja, jeg savner sgu den hund. Fuck, hvor kedeligt. Ja. Vi her igen, og det er eddermag med sur. Alt er lige så pladersklat som pølserne for Kurt. Her er så godt og nederen, som lever på steg. Vi er pure seje gutter, vi er Arne Blinde Køj. Hver charme eller tillid eller lækkert hår. Og chicksene er syge og har alt for tykke lår. Her er ingen som fyre eller super seje sild. Det vildeste der sker er når hunden farer vild. Hej du pølsekur, giv nogle krasser med sur. Så vi krasser, så vi glemmer, at det hele er absurd. Nummer til en cola og en kage med citron. Det er tæskesygt, men I må ikke sige det til nogen. Ikke lige os på skole hjernegymnastik. Score Kai, han scorer dog et total i fysik. Karrieren den er håbløs, og det nytter ikke at slås.
Selv flaskedreng i brusen, det er alt for højt for os. Og vi kommer ingen vegne med krammebehov. Når vi bager på en dame, siger fører huden vold. Når vi skruer op for gassen, siger motorblokken brug. Når vi raser mere end 20, går koblingen kaput. Har du pølsekur? Giv en krasse med sur. Som kan krasse, så vi glemmer, at det hele er absurd. Lå mig til en cola og en kage med citron. Jeg er tæskesyg, men I må ikke sige det til nogen. Jeg er bare nede. Wow. Vi englene, frygt ikke. Se, jeg forkynder jer med stor glæde, som skal være for hele verden. Hvad er du? I dag er født en frelser i Betlerup. Han er den største vejen til Gud og alles frelser. Det er altså for vildt. Hver gang vi vender ned på jord, så ligner folk et tomme bord, der mister mund og blæde. Lad være at se så dårligt ud, vi bringer jo et dejligt bud til alle verdens sjæle. Vores chef han sendte først en mail og sms og så på snæl, men det gik helt i kage. I troede vi var smæk og fis, så nu bliver det på englevis som i de gamle dage. Gå til Bennys garage og find et barn, som er svøbt og lagt i et bildæk. Gå hen og se. Hvad var det? Hold dig kæft. Bennys garage. Hvor vildt. Kom. Hvad sker der? Der sker noget. Jeg går med. Kom, Pia. Han er herovre. Ej, hvor er han så. Tak. Det er guddommeligt. Se. Har I fundet et navn? Nej. Okay. Step back, folks. Han skal hedde Rasputin 17. 17? Nej, Rasputin med stor den til sidst. Josef, hvad var det egentlig, din morfar hed? Han hedder Jesus. Okay, det navn tager vi. Bedste. Okay, fair nok. Men så skal I ikke komme rendende tilbage til mig, hvis han bliver korsfæstet som 33 år. Hvor Gud har sølvet grunde, at det er livets skæg.
Og således skete det. I et lille hjørne af et lille land, er det største gav sig til kende i det mindste. Og fra begyndelsen lærte en lille gruppe unge mennesker, som ingen ellers regnede med, at livet er uendeligt. Meget større, end det ser til at være. Der er lys i mørket, og mening langt over, hvad vi kan fatte. Og sådan begyndte en sælsom historie om en mand, der skulle gå så grusomt meget igennem. Men som med alt, hvad han gjorde, var kærligheden selv. Det er en lang historie, men det startede alt sammen med det smukke nat i Bjerglerud. Hvad sker der, mand? Lad os gå i kronen derovre. Nej, i garagen. Se, du var ikke. Wow. Frygt ikke. Nej, det var ikke det. Skal fædre stille med